Her der har vi Folkevogn ID7. Det er den nyeste elbil fra Folkevogn. Det er også den største, i hvert fald hvis man måler på længden. Der er selvfølgelig Folkevogn ID Boss, der ser større ud. Men det her det er den længste, og det er en kæmpe bil. Det mærker man, når man sidder inde i bilen, hvor der er rigtig god plads på forsædet, på bagsædet og masser af plads i bagagerummet. Det her det er populært sagt blevet den elektriske udgave af en Folkevogn Passat. Og simpelthen bilen for dem, der måske er vant til at køre en Folkevogn Passat, men nu vil være med på den grønne omstilling. Det her det er en bil til lige under 500.000 kroner. Men så får man altså også det bedste, fabrikken kan levere. Det er masser af rækkevidde. Den kan køre over 600 km på en opladning. Og den har alt i sikkerhedsudstyr som standard. Så på den måde, så er det altså en bil, der virkelig skiller sig ud. Men lad os lige prøve at se en gang, hvordan ser den egentlig ud indeni, og hvad er det, der er godt ved bilen foran og ved bagsædet og i bagagerummet. Jeg starter med at lige sætte mig ind bag rattet. Hen bag rattet i Folkevogn ID7, der mærker man jo, at det er en moderne bil. Den er bygget op, som vi kender det fra mange elbiler, med en kæmpe skærm i midten. Men Folkevogn, de har altså klogeligt valgt også at montere en lille skærm foran rattet, hvor man hele tiden kan se hastigheden. Det vil sige, at det gør det lidt nemmere at holde fokus på vejen og på trafikken. Og er det ikke nok, så har man også hjælp af et head-up-display i forruden, der viser både oplysninger om hastighed og navigationsoplysninger. Så på den måde der har man altså fin information fra bilen til føreren om, hvordan, hvilken vej man skal, hvor stærkt man kører og øvrige oplysninger. Og det er altså med til at gøre det nemt at køre bilen. Selve instrumentbordet det er faktisk lavet ret lækkert. Man har nogle fine materialer her med syninger. Det er både med til at løfte kvalitetsoplevelsen af bilen og gøre det lidt mere spændende at se på. Og så har man faktisk gjort det ekstra moderne ved at have ventilationsdyser hele vejen henover bilens instrumentbordsbredde. Og de er elektronisk styret, det vil sige, at det er ikke noget med, at man skal sidde og justere dem manuelt og hvilken vej de skal pege. Det klarer man alt sammen her fra sit instrumentpanel her, hvor man kan bestemme retning på luftdyserne og hele tiden sætte, hvilken retning de skal være og hvor meget de skal blæse. Og på den måde, der har man altså elektronisk styring af hele klimaet i bilen. Klimaet er jo en ting, der er rigtig godt. Der er masser af varme, både ved forsæderne og bagsæderne, hvor man også kan sætte temperaturen individuelt. Så på den måde, der kan man sige, at Folkevogn ID7 er en meget moderne og meget komfortabel bil. Skærmen her den er også udstyret med trådløs Apple CarPlay og Android Auto, og det vil sige, at man har alle informationerne og funktionerne fra sin smartphone op på skærmen her. Og det er igen med til at gøre det let at køre trygt og sikkert med hænderne på rattet og øjnene på vejen. Når vi snakker om hænderne på rattet, så er det jo meget lækkert her, der er tretrins varme i rattet. Og det vil sige, at her om vinteren der har man virkelig fordel af bilen, der er også meget fin varme i sæderne, og det virker meget enkelt. Og modsat tidligere udgaver af Folkevogn, så er det altså meget, meget nemt at tænde og slukke for både varme i sæderne og varme i rattet, uden at man skal ind i mærkelige undermenuer. På den måde så har man løftet, hvad kan man sige, den her brugeroplevelse, der er af hele det her softwaresystem, der er i bilen. Sådan så her der kan man godt mærke, at Folkevogn er kommet et stort skridt tættere på en bedre løsning end det, vi har set tidligere. Hvis man ikke vil selv ind og trykke menuerne, så har man også en intelligent digital assistent. Den hedder Ida, og den kan man bare tale til. Jeg vil sige, vi har prøvet det, men den forstår godt dansk. Det er ikke alt, den forstår. Det er simpelthen set bedre i andre biler, men det er blevet også til gengæld bedre, end det har været tidligere i andre Folkevognsmodeller. Så det kan man selvfølgelig også bruge, hvis man gerne vil det. Alt i alt, så vil jeg sige, så synes jeg, den oplevelse, man har bag rattet, den er virkelig rar og virkelig komfortabel, og skal man lige give det prikken over i, så tænder man for massagen i sædet, og så har man virkelig basis for en god lang køretur. Her på bagsædet, der er der fin plads. Prøv lige at se her, fra mine knæ og frem til forsædet, der er jo en 10-15 cm, og det betyder, at man har altså masser af komfortplads heromme. Der er også masser af loftshøjde, og faktisk de her sæder, de støtter rigtig godt under lårene. Der er mange elbiler, hvor man faktisk sidder meget lavt på bagsædet og har en dårlig sædekomfort. Men her, der sidder man godt, og der er også plads til fødderne ind under forsædet. Og modsat mange andre biler, så har man her et fladt gulv foran bagsædet. Det vil sige, selvom man skulle sidde her på midterpladsen, så er der plads til fødderne. Og det er faktisk rigtig rart. Og så en lille smart ting, det er, at man kan justere temperaturen her separat på bagsædet.
så man ikke behøver at være sidde og diskutere med dem foran, om det skal være koldere eller varmere. Det her, det er faktisk en rigtig rar bil at køre langt i, også når man sidder på bagsædet. Sådan, prøv lige at se her. En kæmpe bagklap. Den åbner helt op ved taget. Det betyder, at det her det er jo en femdørs hatchback i virkeligheden. Og den her store bagklap, den giver masser af indlæsningsplads her. Det vil sige, at det er nemt at få bagagen ind og ud af bagagerummet. Det er også relativt stort bagagerum, man har. Og man kan lige variere selve bunden her, sådan så man har et ekstra rum hernede til mindre ting, der ikke skal beskadiges. Og helt længere nede, der har man plads til ladekabler og lader, og det vil sige, der er simpelthen orden på bagagerummet. Folkevogn ID.7, den kan også udstyres med anhængertræk, og det fungerer altså rigtig smart. Der kommer den lige ud her, og så har man mulighed for at sætte en anhænger på, og bilen den må trække op til 1000 kilo. Og når man skal folde det sammen igen, så fungerer det lige så smart. Vupti, sådan væk. Det her, det er altså sådan noget, der er med til at gøre bilen meget anvendelig i hverdagen. Det her, det er kort sagt en bil med en høj brugsværdi. Så er vi ude og køre motorvejskørsel her med Folkevogn ID.7. Og det er jo lige præcis her, hvor den her bil, den er i CDS. Den er skabt til at køre på de tyske autobahn, men klarer sig selvfølgelig også godt i Danmark, hvor man altså kan køre med de her hjælpesystemer, der faktisk fungerer rigtig godt i bilen. Den har som standard både adaptiv fartpilot, det vil sige, det er en fartpilot, der selv holder afstand til forankørende biler, men så har den også det her, som Folkevogn kalder Travel Assist. Og det er altså et system, der tilpasser farten også efter vejskiltene. Så når vi nu kører forbi et vejskilt her med 110 som det maksimale, så regulerer den den satte hastighed til fartpiloten til præcis 110. Når der så bliver 130 senere, så går den selv op på 130, og hvis der nu kommer et stykke med 90, så går den selv ned på 90 km/t. Og det gør den altså meget præcist, og det betyder, at man hele tiden maksimalt kører det, man må. Og det er jo selvfølgelig sådan, det skal være. Lige nu kører vi bag en lastbil, der kun kører lige knap 90 km/t, og det betyder, så har den selvfølgelig skruet hastigheden ned til 90 km/t, fordi den følger bilen foran, men nu ligger vi altså ud i overhældningsbanen. Den gør også det, at når man så ligger i vognbanen her, så holder den selv bilens position i vognbanen, og det synes jeg faktisk, den gør meget godt. Man skal selvfølgelig have hænderne på rattet, det siger loven, men man behøves bare lige at have en finger eller to på rattet, fordi den har indbygget pulssensor, der simpelthen registrerer, om man har hænderne på rattet. Hvis man slipper hænderne, så kommer der selvfølgelig advarsel med det samme. Og hvis man slet ikke gør noget, jamen, så begynder den at bremse for væk en, og i sidste ende bremser den bilen ned, så man ikke fortsætter, hvis man nu har fået et ildbefindende eller lignende, og sikrer, at der hele tiden er en fører, der ved noget om kørselen og er klar til at gribe ind. Om aftenen, der har den her bil super lys på. Den har som standard det, der hedder IQ Matrix Light. Og det er altså de her forlygter, som er meget intelligente, som i princippet hele tiden kører med det lange lys tændt, men så blænder den lige de områder ned, som generer de øvrige trafikanter. Det vil sige, man kan godt køre med langt lys, der lyser visse steder på vejbanen, uden at blænde enten de biler, der kører foran en, eller de biler, der kommer mod en. Og det vil sige, at man hele tiden kører med det maksimale lys foran bilen. Det er altså rigtig rart, særligt når man kører ude på landet, hvor der er bælragende mørkt her i vinterperioden, så har man altså et virkelig godt lys foran bilen. Det er et stort plus, og det er standard på alle udgaver. Alt i alt synes jeg faktisk, at man sidder meget komfortabel i bilen og har et lavt støjniveau, som gør, at man kan holde ud og køre langt. Og at den her bil er skabt til at køre langt, det mærker man i sæderne. De er virkelig gode. Man kan justere støtten under lårene. Der er elektrisk justering af sæde og ryglæn. Og så er der indbygget massage, og alt det her, det er også standard. Og det betyder, at når man så kører langt, så får man altså lige sådan skubbet lidt til ryggen og lænden, og det er altså med til at sikre blodomløbet og med til at sikre, at man ikke sidder og bliver træt i kroppen. Der er også varme i sædet, der er også varme i rattet, og det betyder, at her om vinteren, så har man altså rigtig god varme i bilen.
Og nu har vi prøvet den, hvor det har været virkelig koldt, og det er altså sjovt at sætte sig ind i bilen. Selvom hele bilen er frosset helt ned, så sætter man sig ind, starter op, og lige med det samme, så kommer der masser af varme ud af varmeapparatet, der selvfølgelig er drevet af en varmepumpe. Og det betyder, at der er rigtig god varme i bilen. Man kommer hurtigt op på bilens behagelige drifttemperatur, og det betyder, at det er faktisk en bil, der er rigtig god om vinteren. Der er nogle enkelte ting, der ikke er så godt ved bilen, og det er en af tingene, det er blandt andet dørhåndtagene. De er altså lidt irriterende, fordi der havde det altså været rart, at der havde været mere traditionelle dørhåndtag der til at få fat i, også med, hvis man fx har handsker på om vinteren. Folkevognen ID.7 på landevejen, den er faktisk en okay oplevelse, fordi den har en affjedring, der faktisk gør, at man har en komfortabel kørsel, både når det bare går helt jævnt ud, som det gør nu, og også når der er de her små vejbump eller huller i vejen eller lignende. Og det er faktisk til trods for, at den her version, vi kører med, den har det, der hedder en fast affjedring. Det vil sige, at man kan ikke skifte mellem sportslig og komfortabel affjedring i den her version. Man kan faktisk tilkøbe det til bilen. Det er der ikke i den her, men man kan tilkøbe det. Jeg vil så sige, det behøver man ikke. Det er muligvis en forbedring af det. Jeg har prøvet det i de første versioner af ID.7, vi prøvede, og der kunne man selvfølgelig godt mærke, at særligt når man gik over i comfort mode, så var den lidt mere blød og lidt mere eftergivende, når man kørte over ujævnheder. Men jeg vil sige, at den her løsning, der er i den standardmonterede affjedring i bilen, den er faktisk fin og rigelig i langt de fleste tilfælde. Så har vi simpelthen gennemgået en Folkevogn ID.7. Og det er klart, det her det er jo ikke en dårlig bil, det kan man godt fornemme. Det her er en bil, der virkelig viser, at elbilerne de begynder faktisk nu at overhale benzin- og dieselbilerne på en lang række områder, når det handler om brugsværdi og komfort. Det her det er en relativt dyr en af slagsen. Den koster lige under 500.000 kroner, og derfor skal man jo være i markedet for at få en bil, der lige præcis lever op til det, som den her kan. Det vil sige, den her komfort, masser af plads på bagsædet og ret god bagagerumsplads. Har man ikke lige præcis det behov, så kan det godt være, at man i virkeligheden får et bedre køb ved at vælge en, det kunne være for eksempel en Folkevogn ID.4 eller en ID.5, som faktisk er omkring 100.000 kroner billigere. Og hvis man virkelig går efter det her plads, som ID.7'en har, så kan det også godt være, at man skal vente på, der kommer inden længe en stationcar. Man kan næsten forestille sig, at taget fortsætter ud her, og så har man masser af plads omme. Og den kan også for nogle mennesker være et bedre køb. Men lige præcis den her ID.7, vi kører i nu, den er der selvfølgelig også masser af mennesker, der falder for. Og der får de faktisk en god bil til prisen. Jeg vil dog sige, der er lige to ting, som jeg godt vil give til Folkevogn, de godt må arbejde bedre på næste gang. Den ene, det handler om, at bagrudeviskeren, det er simpelthen for ringe, at man ikke har en ordentlig bagrudevisker på sådan en bil, som en Folkevogn ID.7. Og det andet, det handler om, man kunne også godt forestille sig, at man faktisk lavede en version, som var mindre, eksklusiv. De har ganske vist en version til 450.000 kroner, men man kunne godt forestille sig en bil, som den her faktisk skulle ned og konkurrere med en Tesla i prisen, og så skulle det altså ned i nærheden af 400.000 kroner. Så arbejde lidt med prisen, og lige få den der bagrudevisker på, og så har vi en bil, som i virkeligheden er konkurrencedygtig hele vejen rundt.